Flash, jeg ikke engang flash, eller nede, jeg ikke engang. Der er ace. Prøv at se. Ej, så stjæler du hans ace. Wow. Ja, jeg ved det. Han lignede en, der var i knibe. Nej, det er helt sikkert også. Ligesom det var no scope, ikke? Jo, det var det også.